Grænse til Cykelmotion har ikke været digital nok. Vi har haft en hjemmeside, men har ikke rigtig kunne findes ude i de søgemaskiner. Slog man os op på nettet, så lå vi ude i en sø her midt i byen. Det digitale foreningstjek, det har åbnet øjnene for, at der er en masse muligheder for vores klub. Skal vi prøve at kigge på jeres Google My Business-konto? Man kan sige, primært det er at gå på Google My Business. Under 5 minutters indsats har vores klub liggende øverst. Det er fantastisk. Grænse til Cykelmotion er blevet mere moderne og mere tidssvarende ved at få foreningstjekket.